Halløj der. Keder I jer? Har I lyst til at lege? Har I lyst til at lege cowboylej? I cowboylej skal man bruge masser af plads. Det kunne fx være en skolegård, et klasselokale eller en fodboldbane. Derefter skal man bruge 5-30 personer. Personerne skal herefter stille sig i en rund kreds med en person i midten. Personen i midten skal nu skule rundt til folk i kredsen. Og folk i kredsen skal skule rundt til hinanden. Når man så mindst venter det, så skal personen trække sin luftpistol og skyde en af personerne ved at sige bang. Denne person skal nu dukke sig, imens de to andre personer skal prøve at skyde hinanden. Gik det lidt for hurtigt? Vi tager den lige i langsom gengivelse. Skule. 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 Luftpistol. Midten dukker sig. Trækker luftpistol. Skyder. Den af de tre, der var langsomst, er død og bliver den nye person i midten. Lejen går derfor ud på at stå i rundkredsen og være den hurtigste skyder i vesten. Hvis lejen er for kedelig, så prøv med forskellige ting, man skal gøre, når man for eksempel råber indianer! Kramhøvding! Stop, kramhøvding! Og sådan leger du cowboy-lej.